Når man lytter til sådan en debat, som vi lige har gjort, for nogle af dem, som skaber de politiske rammer for de biblioteker, som vi alle sammen her i lokalet godt kender vigtigheden af, så kan man måske godt blive en lille smule forvirret i forhold til, hvad opgaven er. Fordi den jo ikke er så enkel. Og det er vel også det, vi har oplevet i de sidste par dage, at der er rigtig mange opgaver for bibliotekerne, og opgaven, den ser lidt forskellig ud, øh, alt afhængig af, hvor man er i landet. Og det var det, som formanden for Danmarks Biblioteksforening i går øh, efterlyste i forhold til en retning med kommunale friheder. Der er forskellige retninger, og der er kommunale friheder, og man bruger biblioteket til noget forskelligt. Øhm, og noget af det, som man også udtrykker i biblioteket, det er, hvordan kan man tænke det ind i kommunale strategier? Hvordan kan man tænke øh, kultur ind i kommunale vækststrategier? Og hvordan kan man bruge de der kulturelle udtryk i. Øh, i et, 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 et fællesskab. Mange har nævnt partnerskaberne øh, som et omdrejningspunkt for, at vi skal tænke den kommunale udvikling. Og noget af det, som vi skal høre nu øh, i de næste par indlæg, det er øh, et, et partnerskab med udgangspunkt i en kulturel udvikling. Det er filmen. Det er det, at, at man satser, at man vil bruge øh, Filmen som kunstart, som udvikler, men også som vækstpotentiale. Og man tager udgangspunkt, og det er et af de øh, eksempler, vi skal høre fra kulturchef Per Høgh, fra øh, Ringkøbing, som fortæller om, om, om kulturen som et strategisk valg, men hvor vi også her tager udgangspunkt i noget stedbundet, altså det kommunale, det der sted, der betyder noget for os der, hvor vi bor, øh, og, og tager udgangspunkt i noget af det. Og der skal vi også høre fra Karsten fra, øh, Holst, fra øh, øh, Filmbygning Aarhus og den, den vestdanske filmpulje, hvad er det nu, vi kan, hvis vi gerne vil udvikle? I kommer på scenen sammen. Og vi er rigtig glade for, at I er der. Senere jeres. Tak. Jamen, jeg vil sige tak, fordi vi får muligheden for at slutte det her fantastiske topmøde med et, et par solstrålige historier, Altså faktisk ganske mange solstrålige historier. Det er vi enige om, ikke, Carsten? Er I hvert fald enige om at sige det. <laughs> uh, og så også, uh, synes jeg, det er fantastisk godt timet, den ikoniske dag, fredag den 13., så er vi inde i noget film noget, vi er inde i noget krimi, men knap så blodigt, tænker jeg. Uh, og det er fuldstændig rigtigt. Vi skal snakke lidt om, hvad, hvad, kan, hvad kan kulturen bruges som løftestang til at, skabe, til at skabe vækst. Og jer, der sidder dernede, det er simpelthen et eller andet sted, så er det jo common knowledge, det ved I jo godt, men I, når I kommer hjem, jer, der er byrådspolitikere, så har I jo altså... Øh, fire femte af byrådet, som tænker, ah, det er det jo ikke. Det er måske værdiskaber, en øh, kulturelt værdi. men kan det også skabe vækst. Det kan det, og det kommer vi med et par gode illustrative eksempler på. Så tænker jeg også. Øh, jeg kommer fra en krydskern. Det er den vestlige del. Øh, det er sådan en 40, 40 minutter på en god dag øh, helt på, vi skal. Øh, det er det, vi kalder det Danmark. Det er vi egentlig stolte af, fordi vi, med udgangs Danmark tænker vi også, at der er en fantastisk mængde af muligheder. Øh, og så tænker vi, at vi kan måske lave nogle flere intelligente muligheder end lige præcis det, der her statslig udflytning for at få, for at få arbejdspladser. Øh, nu har Nakskov nubbet nota. Den fik vi ikke. Så må vi gøre noget andet. ligesom. Øh, så det, vi kommer ind på at snakke om i dag, det er kommunal nytænkning. Det er heller ikke fremmed for jer, tænker jeg. Det håber jeg ikke, det er. Øh, det er partnerskaber, som vi selv også snakkede om. Øh, så er det også en snak om kommunal berøringsangst. Den har vi jo et eller andet sted. Det har vi haft. Hvordan kommer man den til livs? Og så kan jeg sige, at hele, hele den her snak og hele det, det partnerskab, som vi har med filmbyen, og filmbyen har med os, og vi har med produktionsselskab eller flere produktionsselskaber, Jamen, det, kommer sådan, det er sådan et, et momentum, som vi ude i en har i forhold til år 2017. Kan I godt huske det? Selvom det er tre måneder siden, kulturhovedstad, europæisk kulturhovedstad, som jo har sat rigtig mange ting i gang. Og ikke mindst øh, på vores kanter, øh, på vestkysten, hvor vi for uden ved at have en øh, bemærkelsesværdig return on investment, det er der nogen, der kigger på, hvad får vi for den million, vi har lagt i. Vi får rigtig mange men hvad får vi også af kulturel værdi? Hvad får vi af vækstmotor og Så, videre? så det er noget af det, vi vil komme ind på, og det er blandt andet derfor, at det her samarbejde kommer i gang. Vi går i gang, Karsten, tænker jeg lidt. Og Karsten, og jeg vil også sige, noget af det, vi også kommer ind på, er jeg næsten sikker på, for nu er der jo nogle landspolitikere til stede. Jeg tror ikke, Karsten kan lade være med at snakke om medieforlig. Der er nogle rigtig gode bud til, hvordan man, kan, hvordan man praktisk kan, kan løse den knude. Så Karsten vil du ikke snakke lidt om filmbyen og jo. filmpuljen og så videre? Jo, det vil jeg meget gerne. Tak fordi jeg må komme, og jeg hedder Carsten Holst, og jeg er, som der står, chef for Film i Aarhus og den vestdanske filmpulje. Helt kort er Film Aarhus, det er et sted på havnen i Aarhus, som i gennem 15 år, år, har været faktisk Danmarks største klynge for de digitale visuelle erhverv, det vil sige alt, hvad der har med ikke kun film og tv, men også spil gamification, kommunikation, reklameproduktion osv. gøre. Der bor faktisk kun virksomheder 82 i øjeblikket. Der er 12.500 kvadratmeter, og vi har været så heldige, at vi har fået øh, lidt penge til at bygge ud, så vi bliver Nordeuropas største. Vi har fået midler til 4.500 kvadratmeter yderligere, som allerede er udlejet. Og det ligger altså i Region Midtjylland, og det synes jeg, øh, vi alle sammen kan være stolte af. Det genererer en vækst og værdi til området. Ikke kun nede på havnen i Aarhus, men også i det her samarbejde, helt på tværs af kommunengrænser. Øh, den vestdanske Filmpulje er øh, lavet til at støtte film- og medieproduktion i Vestdanmark. Det er Region øh, Nordjylland og Region Midtjylland, øh, 10 kommuner, øh, til sammen, der har øh, sagt, at vi vil gerne investere i at udvikle vores område, vores location, vores byer, ved at sætte gang i øh, et øh, erhvervstiltag øh, inden for film- og medieområdet. Vi har lavet en hel masse forskellige. Uh, nu er der nogle af dem her Nordskov, er TV-serien uh, sæson 1 og 2 i uh, oppe i Region Nordjylland. Digte kender vi nok fra Aarhus, tre sæsoner. Så var glæde med sidste film uh, så længe jeg lever går i biografen. I øjeblikket. dræberne fra Nibe også oppe uh, nordpå og en kongelige affære, som vi har lavet i samarbejde med Viborg Animation Workshop, hvor en stor del af det det, der snyder på film, nemlig sådan det digitale, øh, det med at, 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 at lave filmen til en 1700 film, det er fra, faktisk lavet i Viborg øh, af nogle unge mennesker øh, derovre. Øh, 10 medlemskommuner, over en million borgere står bag den vestdanske filmpulje. Den er stor, og det er den ældste i Danmark. Øh, der er også noget, der hedder Filmfyn, øh, som vi arbejder tæt sammen med, som selvfølgelig ligger på Fyn. Øh, vi er, tror jeg, seks måneder ældre end den, så vi er den ældste, der er i landet. Øh, når man laver noget med kommunal udvikling og offentlige midler osv., så skal man også hele tiden pege på, hvad værdierne er for kommunerne. Og der har vi fået lavet en hel masse eksterne undersøgelser, som blandt andet viser, at når man investerer en krone, det vil sige giver vi en million kroner til en tv-serie eller en spillefilm, jamen så bliver der lagt af producenten omkring fire gange midlerne igen. Det er der så faktisk også, og det er i øh, filmarbejder, håndværk og lønninger, det er, øh, det er i øh, ophold og forplejning osv. Og så, så det er en ganske god øh, kan sige, forretningsmodel, at man kan veksle en krone til fire kroner. Det gad jeg øh, faktisk godt gøre med min egen løn, hvis jeg kunne gå ned og handle et bestemt sted, at så kunne jeg faktisk handle fire gange værdien op. Det kunne være fantastisk. Så alene der ligger der en, en, en stor værdi. Den anden værdi ligger der i det her location, det der med, Turisteffekterne. Det med, at film rejser og TV rejser meget let. Øh, alle dem, der er heroppe, nogen mere end andre. Kongelige færre solgt over 80 lande. Øh, de solgt over 30 lande. Der er altså tocifret million øh, antal mennesker, der sidder og kigger på det her, både på nærmarkeder som Tyskland og Sverige og Norge, men også langt væk som i øh, de asiatiske lande og i, øh, i Nordamerika og Sydamerika. Og hvad gør det? Jamen det gør, som masser af undersøgelser viser, at det gør, at folk faktisk 40 procent, en undersøgelse som Hotels.com har lavet, 40 procent af dem, der køber øh, hoteller og flyrejser, de orienterer sig ind efter ting, de har set øh, på tv, ting, de har set i biografen. 40 procent, det er en kæmpe milliardindustri. Og den skal vi selvfølgelig have... Øh, de, nogle af de turister skal vi selvfølgelig have til, til vores fantastiske landstil herover, og det gør man blandt andet ved at investere i at vise de locations, vise de fantastiske steder og områder, der er herovre. Og det er blandt andet derfor, vi, vi har det her samarbejde. Så det handler om synlighed, branding, det handler om stolthed, og det handler om arbejdspladser, og så handler det selvfølgelig om den mere genererede økonomi, der er ved at have en filmpulje som Vestdanske. Og så kan jeg jo snakke om om noget medie for lige lidt senere, og tænker, at øh, det er interessante her, men jeg kan også lige øh, nævne det. <laughs> ja, okay. øh, to minutter. Nu når du spørger. Ja, meget kort. Nej, men det interessante er jo, at der er jo den her øh, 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 også nødvendig øh, øh, og, og kloge betragtning fra, fra Christiansborg side, det er, der, med, at man skal se Danmark i bedre balance. Og øh, nu har jeg selv været i København i mange år og arbejdet på Centropa, og jeg kommer fra Aarhus og flyttede derover i 14 år, og så, så skete der noget mærkeligt. Jeg glemte faktisk alt, hvad der ligesom nu havde sådan noget familie i Jylland, men jeg, men jeg glemte rigtig meget i min dagligdag, at verden var meget, meget større end, end lige der, hvor jeg bevægede mig, fordi alt var der. Der var de beslutningstager, de politiske, der var økonomien, der var samarbejdspartnerne, osv. osv. Så glemte jeg de gode historier, der var derude. Jeg glemte de gode samarbejdspartnere. Jeg orienterede mig... Øh, meget, meget nært. Og det er også det, jeg kan se. Og så kom jeg så tilbage til Aarhus, og så kunne jeg lige pludselig godt forstå, hvad det var, der var, øh, der, der går galt. Det er, at man har alt tilgængeligt i, i København, og det skal man have som metropol og en hovedstad. Øh, men Danmark er så meget større end det, og det er de fortællinger, vi forsøger at skabe sammen, og det er de fortællinger, som, som kommer ud af, af de film og tv-serier, der bliver skabt i Jylland og på Fyn. Og det nærhedsprincip, der er så vigtigt ved at have to stærke, regionale kraftcenter, som Filmfyn og den Vestdanske Filmpulje er. Vi ved, hvad der rører sig derude. Vi kender talenterne. Vi ved, hvad det er for nogle historier, der, der brydes. Vi laver tiltag, som nu Nordic er for at komme ud og investigere, hvad der er DNA'et i nogle forskellige områder osv. Det gør man ikke, og kan man ikke gøre for det Danske filminstitut, som er dygtige til at forvalte, kan man sige, de kulturmidler, der er i dag. Men lad os nu se, om vi ikke kan flytte nogen herover, og så bygge på det allerede eksisterende, og bygge på dem, der er øh, så dygtige, øh, hvis jeg selv må sige det, som de regionale filmfonde, til faktisk at lave, øh, vise den øh, stærke kulturhistorie og historie, fortælle den øh, fra hele landet. Ja. <laughs> Godt. Punktum. Må ja. vi se, om vi kan skifte den her? Vi tager i hvert fald, den er allerede skiftet. Så er det faktisk en, lige en tak tilbage. Yes. Fordi nu kan jeg lige fortælle, hvad er det egentlig, det går ud på, det her New Nordic Noir. I kender alle sammen Nordic Noir. Det er det, vi er skide gode til i Danmark. I kender broen, I kender forbrydelsen. Dem alle sammen, dem som har gået over hele verden og været serier. Uh, hele ideen med at skabe uh, det her projekt kommer egentlig fra Julian Engberg, som var, Julian Engberg, som var uh, den kunstneriske leder af år 2017, og som var vildt forelsket i Vestkysten, og var derovre, og så sagde hun så, wow, det her, det er et good place for a good murder. Uh, og det var egentlig der, den startede. En større regibemærkning skulle vi egentlig ikke have. Så startede det som en, uh, en masterclass i manuskriptskrivning. Uh, der var stor interesse ude i Europa for, hvordan er det, hvorfor er det, vi er så gode til at skrive uh, de her uh, tv-serier. Det vil andre folk gerne lære. Så en masterclass, hvor vi inviterede europæiske manuskriptforfattere til Vestkysten. Det var det, der var setting. I kan se, det er, der, er sådan, der, kan være god stemning. Sådan, den der uhyggelige stemning, der kan også være rigtig flot. Men inviterer man op. Så i den snak, så kan man sige, så udviklede det sig ganske meget til at sige, vi vil gerne prøve at gentænke Nordic Noir. Nordic Noir kender vi, men kan vi give det nogle nye facetter? Og øh, for eksempel at vende tingene på hovedet. Tag udgangspunkt i øh, de stedbundne Øh, øh, omgivelser, vi har, som også Michel sagde, øh, tager udgangspunkt i landskab, tager udgangspunkt i nogle fortællinger, i nogle myter, øh, ude på vestkysten. Og det øh, på den måde udviklede sig til, at Carsten, som har god kontakt til det danske filmmiljø, han prøvede at pisse den ud i filmmiljøet og sagde, var der nogle producenter, der synes, det her det kunne være en spændende idé, kunne det være et spændende, benspændende arbejde med, at man egentlig vender det på hovedet. Man har ikke historien og siger, hvor kan vi så placere den hen? Vi har stedet, og kan man så skabe en historie for det? Og det var jo en øh, overvældende succes. De seks største danske produktionsselskaber bød ind på det. Samtidig var det også en præmis, at det skulle være i samarbejde med tyske produktionsselskaber, øh, nordtyske. Og øh, det kulminerede, kan man sige, i en dating. Øh, weekend nede i Nordtyskland, hvor de seks øh, tyske selskaber og de seks danske selskaber mødtes og se, om de så to og to kunne finde ud af at lave et koncept for at løse den her opgave med at lave et manuskript og egentlig bringe den ud i livet. Øh, det kom der seks gode bud på. Der kom tre fantastiske bud. Der kom to helt fantastiske bud vi havde egentlig tænkt at det var en en serie der skulle realiseres, men, øh, men valget var at det kunne ikke lade sig gøre. De her, de var to vidt forskellige, men virkelig fantastiske serier. Dem der, det drejede sig om det var Sam Production som øh, med, et, med et andet tysk selskab gik sammen med Adam Prise, øh, som vi skal høre lige om lidt. Øh, og Christian, øh, nu skal jeg, Gamst, Miller Harris, sådan det er langt ord, som hovedmanuskriptforfatter. Og jeg tror, Adam han vil fortælle lidt mere om det lidt senere, ganske kort, om hvad det går ud på. Og så er det, det Luca-film sammen med det forfatterpar, som I kender, i hvert fald alle biblioteksfolkene kender, A.J. Kaczynski. Æ, I kender de uhyggelige bøger, de skriver de spændende bøger, de ualmindelige velskrevne bøger. Æ, som sagt, så tager det udgangspunkt i stedets DNA. Æ, vi har samlet de her to selskaber med deres kreative hjerner, på Vestkysten i et sommerhus. Vi har udstyret dem med en masse lokale fortællinger, en masse lokale folk, vi dem rundt på hele kysten. Vi har haft antropologistuderende ude med Rane Villerslev i spidsen. Det kan I måske forestille jer, det var ikke kedeligt. Vi har haft film- og medievidenskab ud med deres studerende, sådan at hele grundlaget er skabt. For at gøre en kort historie lang, omvendt, lang historie kort, jeg kunne nemlig gøre den lang, så øh, er vi nu i en fase, hvor De Luca øh, er ved at være færdig med deres manuskript, Kaczynski, brødrene, som jo ikke er brødre, men øh, part er ved at være færdig med deres manuskript, de kommer til Vestjylland og færdiggør det her i juni måned i et sommerhus. Øh, der er forhandlinger med øh, filmselskaber, tv-selskaber, om at få finansiering på plads, om at få distributionen på plads, så det kører, og øh, i bedste fald så er, har vi en serie, der bliver skudt øh, i otte afsnit næste sommer, fordi det er en serie, der skal foregå i over en sommerperiode på vestkysten, og bliver vist i 2019 slutningen af 2019 eller nok 2020. Så vend med at sætte vand over til kaffen og sætte jer i sofaen. Det var lidt tid endnu. Det var sikkert lidt længere tid endnu med øh, Sand Production. Det vil Adam helt sikkert løfte sløret for. Så det er nogle spændende ting, vi har gået i gang med, øh, og det har givet en masse ringe i vandet, og det vil jeg komme ind på lidt senere, fordi noget af det, som vi også har prøvet at skabe, det er, det er ikke kun en tv-serie, det er også en udstilling, måske en helt anderledes udstilling, ved hjælp af vores museer, men det er også det her vestkyst-univers, Karsten, det er du simpelthen ekspert i. Ja, okay, tak. Øh, ja, øh, det er ikke vestkysten der, skal så lige siges. Nej. Jeg synes bare, det var et fedt billede. Altså. Jeg må jeg ikke lige knytte en bemærkning til... Okay. Er et godt ja. billede, det er rigtigt. Et, en bemærkning til, at du sagde, at de 120 studerende, der har været for de forskellige ting, det, det man, den DNA, man samlede sammen, det var ordet handlekraft. Det var det, der stod tilbage. Det er det, jeg synes, der er rigtig interessant. Så hele den der for, for, øh, tanke om, hvad der sker ude i ved Sande og på Vestkysten osv., så videre, så videre, at det er et udkantsområde, det var jo også, det har jeg jo også lært, det er det på ingen måde. Det er et meget, meget handlekraftigt øh, område. Og det er jo derfor, at det vil være fantastisk, både i forhold til naturen, i forhold til den kultur historie, der er, men også i forhold til de mennesker, der lever der, og få skrevet en fantastisk tv-serie ind, der ligesom løfter sig et andet sted hen, end, end hvis man sad i Aarhus eller København, København og havde en forventning om, hvordan det var. Mm. Så hele den der, kan man sige, indsamling af data, den er super vigtig. Og i forbindelse med, med det, der har vi jo øh, så haft et ønske om at sige, okay, med udgangspunktet i New Nordic Noir, med udgangspunkt i den her tv-serie, som også er en museumsudstilling og et spil. Øh, hvordan kan man så brede det ud på den her hele vestkysten, altså på, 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 fra, fra, fra Skagen og så hele vejen ned til, til grænsen, 500 kilometer. Mange har nok en forventning om, hvad øh, vestkyst, vestkysten er. Jeg har selv jo været der, da, og min, min datter har faktisk lige været derovre og fået fortællingen om, fra 2. verdenskrig og, og set nogle bunker og været på museet og helt fantastisk. Men da man også ved, at de turister, der kommer til vestkysten, bliver ældre og ældre, det der er der lavet undersøgelser om, og sådan er det, så skal man måske også prøve at tage nogle andre værktøjer at bruge, som appellerer til de, de yngre generationer, og det er det digitale. Så hvordan binder man digitale oplevelser fra film, tv og spil sammen med fysiske aktiviteter, som et museumsbesøg, vandreture i, i, i området, og simpelthen hele den der meget stærke, spændende kulturhistorie, der er på hele Vestkysten. Det er det, den her, det her Vestkyst-univers gerne skal prøve at tage udgangspunkt i. Det kan fx være, at man på digitale kort kan, tage, kan gå på opdagelse, også før man kommer der til få en masse informationer om stedet. Det kan være, at man kan sidde derhjemme på teenageværelset i Tyskland og spille et spil, bygget på øh, en tv-serie, der er blevet skabt i området, eller bygget på nogle kultur, kulturhistoriske øh, ting. Øh, side-specifikke ting der er der er i området og så når man kommer der til, så opkvalificerer man så sit spil fordi at øh, mobiltelefonen eller hvad man spiller med ved selvfølgelig godt hvor man er henne og så åbner der sig et endnu større univers op. Ideen det er at man kan sprede det ud så hvis man starter i ved Sande hvor tv-serien har udspillet sig, jamen så skal man selvfølgelig videre op til Lemvi og Holstebro og længere ned og så videre, fordi at det her univers, det udfolder sig på stedet, når man er der, gennem sin digitale platform. Øhm, vi er lidt i starten af det, men vi kan da sige, at vi har jo vi har skillingen samlet. Vi har, vi, har, vi har samlet lidt, lidt penge sammen, mm. og så har vi faktisk lavet en fælles ansættelse ja. af en fantastisk dygtig kvinde, Rebecca, som, som i år skal prøve at øh, udvikle det her univers sammen med en advisory-gruppe, som består af masser af dygtige folk inden for, for, øh, for elementer som det digitale, men også øh, museumsverdenen. Og der er Ranne Wielerslev øh, stadigvæk med, og Nationalmuseet der er stadigvæk med, øh, fordi det er noget, vi gerne vil lave som nationalstrategi. Øh, det er jo ikke kun i Vestkystuniverset, men der vil, vi, der vil vi starte det op, og så skal det gerne rulle sig ud øh, nationalt, og måske også endda internationalt. Det er et... Det er et stort marked, der, er, der har potentiale. Og hvorfor gør i Aarhus det her? Hvorfor sidder man i Aarhus? Jeg er chef i, i Aarhus Kommune. Det er ejet af Philby Aarhus er ejet af Aarhus Kommune. Hvorfor sidder jeg så derovre, nu når vi er 2018 og ikke behøver at arbejde sammen, som, som der var gode der var gode grunde til at gøre i 2017 med Kulturhøjstad, det er jo fordi, der er en masse virksomheder i, øh, i Aarhus og omkring Aarhus og i Viborg, som, øh, som jeg jo har en forpligtelse til, at Aarhus Kommune har en strategi for at vækste. Øh, og det vækster vi selvfølgelig ikke kun i egen redde, det vækster vi ved at lave projekter som det her, for det vil være Øh, en del af de virksomheder og de filmarbejdere og de dygtige mennesker, der laver spil og apps og så videre fra Aarhus og Viborg, som så vil være med til at løse de opgaver, øh, både ude hos jer og i Vestkyst Universitet som helhed, men selvfølgelig også nationalt og internationalt. Og på den måde synes jeg, det er en super win-win-situation. Og det er en win-win, især for kommunen, kan man sige også. Nu prøver vi lige at gå til den næste slide. Fordi det har bredt sig som ringe i vandet, det her. Et af Vestkyst Universet, hvor vi ligger ganske meget arbejde og udvikling i, men vi har også ikke kun ved at sidde på hænderne, men måske også i kraft af, at vi har ansat en filmmedarbejder i kommunen nu, er filmen kommet til os. Vi har lige i går offentliggjort, at der bliver lavet en spillefilm over hos os i et fantastisk sted. Det er Jeppe Rønte, som en opkoming, meget opkoming, internationalt kendt allerede, instruktør med skuespillere for den absolut øverste hylde. Det bliver skudt over på vores kanter her og i august til november. Vi har haft nogle musikvideoer, nogle kunstnere, som har sagt, at det her område det er spændende. Jeg ved ikke, om I kender den kanadiske DJ, elektronisk Musik, der hedder Overværk. Hedder øh, meget hip. Jeg kendte ham ikke, men jeg har fået at vide, at han er rigtig kendt. Han har skudt en musikvideo, og den går på, på alle de musikvideofestivaler, som det er nu her, og, og deltager i konkurrencer. Vi har fået novellefilm tilbudt. Vi samarbejder, og i går havde jeg møde faktisk op på det fantastiske bibliotek heroppe over en god kop kaffe med et andet filmselskab, som gerne ville øh, lege med os. Og vi vil rigtig gerne lege med os. Og hvorfor vil vi det som kommune? Jamen det vil vi jo af de grunde, som jeg har nævnt fra starten af. Vi vil ikke dø i, i, øh, i fred. Vi vil simpelthen raballer øh, over hos os. Og en af de måder, som nu også vores politikere kan se, at her er vi inde i et kæmpe potentiale. Der er et branding i forhold til vores turisme. De to tv-serier, som vi arbejder på nu, er også i samarbejde med tyske tv-selskaber. Der har vi et gigantisk marked, som vi er vældig interesserede i. Vi har generelt en rebranding af vores kommune. Det der med, at den rødende banan af udkants Danmark, det vi vil vi have flyttet det billede. Vi vil gerne prøve at rykke og rykke give et anderledes indtryk af Vestjylland. Så har det også noget med den lokale stolthed at gøre. Folk over hos os er jo stolte over, at det her at gøre. De er stolte over, at Carsten, gud bedre det, vil lege med os. Eller at, at Adam Prise og Kaczynski-brødrene synes, det er fedt at skrive og have deres kreative rum over hos os. Det giver en lokal stolthed og, en, og en, en sammenhængskraft af den anden verden. Og så er det vores erhvervsliv, som lige pludselig har fået øjnene op for det, vi har kæmpet i mange år for at få vores erhvervsliv interesseret i at arbejde med kultur. Og lige præcis fortælle dem, at det, altså øh, det er altså også en vækstdriver at arbejde med kultur. Men lige præcis det her, kombineret med 2017, vi havde også et lille arrangement med afslutningen Ude ved Sande på års 2017, har lige præcis gjort, at de har fået øjnene op øh, for det, og også gerne vil lege med kommunen på den her platform her. Uh, også fordi man kan se, at vi vil gerne trække nye erhverv ind. via er kendt som produktionserhvervsområde. Jamen lige præcis det at kunne skabe nogle rammer for at have nogle kreative virksomheder ind, som kunne være, måske slå sig ned hos os og arbejde med, med tingene. Og så vil jeg sige, at det kræver hos os et... Man kan sige, at det lyder som om, vi har en strategi. Det vi har fået, og det går tit, jeg har været med til at, at sige, at være med til at lave nogle ting, og så tænker man, fuck, vi har ikke en strategi for det her. Det laver vi. Og lige pludselig ser det ud, som om vi har haft en strategi hele tiden. Det har vi ikke. Men lige præcis med alle de her input, der kommer, så tænker vi, nu skal vi have en, en strategi for det her. Og det, vi vil udarbejde, det er sådan lidt en ad hoc ting. Og vores politikere er rigtig tændte på det her. Og så er det jo bare fantastisk, at vi kan lave de her partnerskaber partnerskaberne med øh, nogle kreative øh, ildsjæle og, øh, og, fantastiske folk fra Filmbyen og for, øh, fra, filmpuljen, for de private selskaber osv. Så, videre. så øh, vi går hele vejen, jeg vil sige, ligesom Thor sagde, lad nu være, handle nu, lad nu være med at sige, det er også op ad bakke, og det går nok, ned ad, altså det, det, går nok af helvede til. Jamen, det kan godt være, det gør det, men kæmpe for, at det ikke gør det. Og det er i hvert fald noget af det, vi har tænkt os at gøre. Og øh, det tænker jeg, at det er også en, øh, en ting, I vil gøre. handling på det, det synes jeg bare vil være fint. Carsten, skal du have lidt mere medie for lige tid? Eller nej. Er vi, har vi været der? Nej, jeg tror, den, jeg tror den, øh, den er der. Jeg tror godt, de er klar over, at vi er her. Ja, fordi ja. så tænker jeg næsten, at vi skal give øh, ordet til og Så sidder nede på de malige kover, nej, koverrækker. Lænestolsrækkerne er nede forneden. Kommer han gående op igennem? Han kommer op igennem. Ja. Så øh, glæder jeg til at høre Adam fortælle øh, fra branchens side. Ja. Tak.